Hej og velkommen til en ny vlog. Det er søndag i dag, og vi har ingen planer, så som I har set, så har jeg haft virkelig god tid til sådan at gå og få lavet min morgenrutine. Og nu er klokken ved at være 10:30, så vi sådan skal i gang med dagen. Mens jeg har gået og gjort mig klar, så har Henrik og børnene leget med Lego her i stuen. Og så er det det dejligste vejr udenfor. Så derfor så tænker jeg, at det kunne være fedt at tage skoven eller sådan noget senere. Men inden da, så skal jeg ud og gå min tur med Bjørk. Hun skal snart sove sin lur. Og så er jeg faktisk heller ikke helt færdig med min rutine for i dag. Jeg har jo nemlig det her samarbejde med Aidant Health, som jeg har haft over nogle måneder nu. Så den her del af videoen er altså sponsoreret af dem, så reklame. Og som I så, så kørte jeg jo min tandplejerutine med mundskyl og tandtråd og tandbørstning selvfølgelig. Og til dem, som ikke har set mine andre videoer omkring dem, så er Aidant Health jo den her app, hvor at man gennem et scan af sine tænder kan få udført en personlig rapport, som fortæller en, hvad for nogle ingredienser man har brug for at opretholde en god mund- og tandsundhed. Det er altså en scanner gennem kameraet i sin telefon, som er udviklet af tandlæger, og derudover så besvarer man også en række spørgsmål omkring ens rutiner, kostvaner og sådan nogle ting. Og jeg har jo fået tilsendt mit kit over noget tid nu, så jeg har haft mulighed for at bruge det mange gange nu, og man plejer at få med de her æsker. Og mit kit består sådan overordnet af Waken mundplejeskyl, den her tandpasta fra Jordan og den her tandtråd. Og så plejer man altid at få sådan en lille ekstra gave med i sådan en pose, hver gang man får sit kit hjem. Jeg har blandt andet gennem tiden fået den her kop til min mundskyl, og der er for det meste også tyggegummi i. Jeg har fået en lille lipglas. Men udover at man kan få sammensat det her personlige tandplejekit, så er det også en app, der hjælper en med at holde styr på ens rutine og motiverer en til at huske og gøre de forskellige ting hver dag. Altså huske at få brugt tandtråd, huske at få brugt skyl og sådan nogle ting. Så altså Aidant Health, de hjælper en med at opretholde sin gode tand- og mundsundhed mellem sin tandlægebesøg. Det er sådan, at man aktiverer sin rutine ind i appen, og så kan man sætte påmeldelser til, hvis man vil, sådan, så man bliver mindet om hver dag og gå ind og gør de forskellige steps, så kan man krydse af, når man har gjort det. Så kan man ligesom se her, at hvor man er i ugen. Og fordi jeg så er på dag 7, så beder den mig om at lave mit ugentlige check-in. Det gør jeg her. Og det er simpelthen, fordi man så kan scanne sine tænder igen og se, om det hjælper, om man i hvert fald som minimum holder sin tandsundhed og mundsundhed ved lige, eller om man endda måske forbedrer den. Det har jeg også gjort nogle gange, og nu skal jeg gøre det igen i dag. Og så kommer scanneren frem her. Et øjeblik. Behandler. Så kan jeg gå ind og se mine resultater. Jeg havde faktisk kun et mål, der havde 175 point. Man opnår ligesom point ved at få gjort alle de ting, man skal i sin rutine i løbet af ugen. Men fordi jeg virkelig har holdt fast og sat påmindelser til og husket og gjort alt hver dag, og så også går ind og laver mit scan, så endte jeg faktisk på 195 point den her uge. Og Aidant Health, de gør altså bare, hvad de kan for at gøre tandpleje og mundsundhed så nemt som muligt for os alle sammen. Så hvis I også godt kunne tænke jer at få lavet et scan, få en rapport, hente appen ned, køre jeres rutiner dagligt, eller måske bare vil prøve noget af det ud, så er det altså helt gratis at hente appen og lave sit scan. I kan tilgå appen direkte via mit link i beskrivelsesboksen, eller så henter I den jo bare der, hvor I normalt henter jeres apps. Og hvis I også godt vil købe jeres personlige tandplejekit hjem, så kan I få 20% med koden, der står lige her. Den står også i beskrivelsesboksen. Jeg er on my way. Jeg har sådan tre ruter, jeg lidt varierer imellem. Fordi jeg kan godt lide at have en fast rute, når jeg går så langt hver dag i så lang tid. For jeg føler nogle gange, at når man ved, hvor man skal hen, så går ruten hurtigere, og så får jeg gået længere, hvis det giver mening. Men det er også rimelig kedeligt i 8 måneder at gå den samme tur hver eneste dag. Og i dag, der tænker jeg helt klart, at jeg gerne vil udnytte det gode vejr, så jeg tror, jeg vil gå op omkring sådan en sø, der ligger i området omkring, hvor jeg voksede op. Så nu vil jeg tage noget headset i ørerne og høre enten noget podcast eller noget god musik. Og så vil jeg have noget mig-tid. Og selvfølgelig også tid med hende her, men hun sover virkelig godt. Jeg vil ønske, at hende og jeg kunne gå den her tur sammen hver dag i resten af vores liv. Det kan man desværre ikke, så den hænger virkelig ikke sammen. Men jeg har i hvert fald fundet ud af, at uanset hvordan det bliver, når min barsel er slut, uanset hvad jeg kommer til at lave, så skal jeg holde fast i at komme ud og gå sådan en god lang tur hver dag. Det gør så meget godt for mig mentalt. Og så er det jo også bare nemmere, når man hører noget podcast eller et eller andet. Og jeg hører næsten altid bare true crime. Men jeg har en playliste. I dag har jeg faktisk lyst til at høre musik. Jeg ved ikke, om I kender dem, der hedder Måneskin, men de laver sådan nogle covernummer. Og den der, seriøst, Bacon, elsker den. Så forlader vi byen. Her er jo simpelthen så smukt. Det er bare det mest fantastiske sted at gå tur.
Jeg er lige gået en tur i Lille på vej hjem. Henrik sendte lige en liste med ting, vi manglede derhjemme. Det er altid sådan en søndag, meget praktisk dag, meget der skal styr på i en ny uge. Og vi vil gerne være så effektive som muligt, så vi også kan nå at hygge med børnene og bare slappe af. Så han har skrevet, at han går rent derhjemme, mens jeg handler. Så kan vi nemlig hygge nogle timer i eftermiddag, og så få styr på alt det sidste i aften. Hej Løj, hun vågner stort set altid, når vi skal ind og handle. Er det ikke rigtig skat? Jeg var også lige forbi at hente en pakke på turen med en jakke, jeg havde købt. Jeg har virkelig noget med jakker, men det er fordi, jeg synes, det er sådan, at den nemmeste måde at peppe et outfit op på. Så du kan være så basic, som du overhovedet vil, og hvis du så tager en fed jakke og nogle smykker på, så giver det lige lidt kant, ikke? Den er jeg virkelig vild med. Det er sådan noget fake, krogo-snik noget. Og så er den sådan, hvad skal man sige, sådan, den falder ret naturligt, den er ikke sådan stiv i det, det kan jeg godt lide. Ja, det var et godt køb. Og klip til, at vi er taget i skoven, hele familien, og er lige stoppet ind til siden, for vi har fundet en brombærbusk. Er der nogle gode? De ser lidt små ud. De er ved at dø. Nå, så er det nu eller aldrig. Det er ved at være slut. Brombærbøffen. Smager du også brombær? Brombærbjørk. Det er helt dejligt at være herude igen. Jeg føler, at dengang vi boede i Garnavangen, der gik vi altid herud. Men nu er det ved at være længe siden. Øj, den fangede jeg ikke, Henrik. Skal du lige gøre det igen? Vi skulle have haft en lille skål. Mm. Det er gode spot, ikke? Snacks? Adam, vil du også have sådan en snack? Min lille flok. Det er sådan totalt golden hour lige nu. Så rigtig fint. Og så bagefter skal vi hjem og have gammeldags dansk mad. Vi skulle have spist hos min mormor i dag, men desværre blev syg. Men hun havde allerede taget mad op i fryseren, så hun spurgte, om vi ikke ville hente det, så det gik til spil. Sovs, kartofler, var det mørbrødgryde? Sådan noget lignende. Ja. Noget sammenkogt. Og asier. Kom, boys, vi skal hjem og spise. Nu skal vi spise noget mad. Og jeg håber godt nok, at I er sultne, boys, fordi der er nok af det. Vi har fuld gang i badet børn og rydde op, og jeg har egentlig også en bunke vasketøj oppe på, der skal lægges sammen, men det er vel ikke nogen overraskelse. Hvis I følger først med, så ved jeg godt, at det er sådan min evige struggle. Jeg vasker og vasker, samler sammen, og så, ja, så kommer der et bjerg. Men nu vil jeg lige smøre Adams madpakke. Goddanø. Tak, mor. Velkommen, skat. Så i dag blev Adams madpakke agurk, æble, leverpostej med rødbedemad og en pølsemad. Og så var der sådan en jordbær-yoghurt og kiks. Ja. Men nu skal vi om ikke så længe jeg med at putte nogle børn. Og så skal vi forhåbentlig også lige holde lidt voksen søndag. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi I kiggede med. Husk, at I også kan følge med ind på min Instagram, hvis I har lyst til det. Jeg lægger den lige her. Og hvis I ikke allerede abonnerer, så synes jeg, at det kunne være det fedeste, hvis I havde lyst til at gøre det. Og gør det lige. Det vil i hvert fald være dejligt. Og så håber vi ses i min næste video, som jo bliver om en uge. Kan I have det rigtig godt. Hej hej.